Den første opgave går ud på, at vi har en fangst, som består af 25 rejer. Rejernes vægt bliver så målt til decigram. Vores opgave er at bestemme kvartilsættet, og samt tegne et boxplot over fordelingen med de 25 rejers vægt. Inde på et regneark har jeg nu sat vægten af de 25 rejer ind, og jeg kalder bare den her kolonne for vægt. Så åbner jeg et andet vindue herover, hvor jeg går ind og laver et diagram, og så sætter jeg vægten ind her. Så klikker jeg på et af punkterne og laver et boxplot. Så er boxplottet tegnet. Hvis jeg går hen til den første herover, så fortæller den mig, at 25% af rejerne vejer 8 decigram eller derunder. Hvis jeg så går hen til den næste streg, så fortæller den mig, at halvdelen af rejerne vejer 15 decigram eller derunder. Og hvis jeg går hen til den tredje, så fortæller den mig, at 75% af rejerne vejer 22 decigram eller derunder. Og udover det kan man også godt bruge boxplottet til at finde mindsteværdien og højesteværdien. Og i det her tilfælde er mindsteværdien 6 decigram. Det vil sige, at ud af de 25 rejer, så var den, der vejede mindst, den vejede 6 decigram, og den, der vejede mest, den vejede 32 decigram. I den næste opgave får vi vist den disponible indkomst fordelt på alder, og vi skal så tegne en sumkurve for den her fordeling og bestemme kvartilsættet. Herefter skal vi bestemme den procentdel af den disponible indkomst, som de 30-40-årige tjener. Her har jeg så åbnet et regneark. I den første kolonne kan vi se alderen, og i den anden kolonne kan vi så se den tilhørende procentdel af den disponible indkomst. I den tredje kolonne har jeg så fundet frekvensen, det vil sige procentdelen, som er den anden kolonne her, divideret med sum af procentdelen og ganget med 1. Og nu vil jeg så finde den kumulerede frekvens. Det gør jeg ved at skrive af frekvensen og gange med 1. Og den skal jeg bruge for at lave sumkurven. Jeg har nu åbnet en ny side, og på den her side vil jeg gerne lave sumkurven. Så jeg vælger diagrammer og statistik. Nederst vil jeg gerne have alderen, og herude i siden oppe i jaksen vil jeg gerne have den kumulerede frekvens. Nu vil jeg gerne forbinde datapunkterne. Det gør jeg således. Og så vil jeg ellers gerne ind og plotte en funktion. Og jeg vil jo gerne finde kvartilsættene. Så jeg starter med den, der hedder 0,25. Det første kvartil. Så gør jeg det samme med andet kvartil, som jeg kalder 0,5. Og tredje kvartil, som jeg kalder for 0,75. Herefter skal vi så bestemme kvartilsættene, og derfor skal vi gå ind og bruge grafsporing. Og her skal vi så bare finde ud af, hvor de funktioner, vi har plottet, krydser den funktion, vi har lavet, eller undskyld, den kode, vi har lavet her. Og ud fra det kan man sige, at 25% af den disponible indkomst går til dem, der er cirka 38 år eller derunder. Halvdelen af den disponible indkomst går til dem, der er cirka 49 år eller derunder. Og 75% af den disponible indkomst går til dem, der er 61 år eller derunder. Det sidste, jeg nu gerne vil finde, er, hvor meget de 30-40-årige tjener af den disponible indkomst. Så derfor går jeg ind under undersøge data, og så plot værdi. Og der vælger jeg først 30, og så 40. Og det er ikke muligt at lave grafsporing her, så jeg er nødt til at aflæse. Så ved 40 er det cirka 30%. Og ved 30 er den cirka 11%. Så finder jeg differencen, så jeg siger 30 minus 11, det er 19. Så ved jeg, at 19% af den disponible indkomst bliver tjent af de 30-40-årige. Og lige her til sidst vil jeg gerne tilføje noget til den første opgave. Og jeg vil gerne vise, hvordan man kan bruge TR Inspire til blandt andet at finde median og højeste værdi osv. Så jeg går tilbage til den første opgave. Så går jeg ind under statistik. Statistik med en variabel. Og så vælger jeg lige den, der hedder vægt. Det var den, vi arbejdede med før.
Og så kommer der faktisk alle de værdier frem, som vi også fandt før. Blandt andet medianen, som også er andet kvartal. Højeste værdien, mindste værdien osv. Og det var bare, hvordan man lige kunne bruge TI Inspire til også at finde de her ting, som vi brugte boxplottet til.